Fordi, Claus, kom med mig herover. Du har fået et brev fra Nico. Han bor i hus i Stoholm. Det er i nærheden af Viborg i Midtjylland. Ja. Og han har en mistanke om, at han har skimmelsvamp i huset. Han er ikke helt sikker. Du kan se billederne der. Han har fået taget dem og sendt dem ind til os. Har Nico skimmelsvamp? Altså umiddelbart så kan det godt se sådan ud. Specielt på badeværelset her, hvor vi ser bunden af formentlig badenischen eller brusenischen. Ja. Og skimmelsvamp det opstår tit på badeværelset i samlinger, i de bløde samlinger. Indvendige hjørner og så videre. Og det sker også fordi, at man ikke lufter nok ud på badeværelserne, efter man har været i bad. Men hvordan ved man så, om man har skimmelsvamp? Jamen, punkt 1, så kan man se, hvis der er sort i fugerne, i sin indvendige samling, og måske også i fugerne mellem fliserne, ja. Der kan også være sådan sort. Og der er jo flere måder, man kan tjekke det på. Ja, fordi hvis man har en mistanke, så har du nogle test til. Ja. Der er jo sådan lidt forskelligt nogle tester, som man kan købe i håndkøb, hvis man kan sige det sådan. Ja. Og man kan også bestille dem over nettet. Der er en man kan bestille over nettet her, som koster 750 kroner. Og der er 4 prøver i. Og der tager man simpelthen denne her pipette her, hvor der sidder en vatpind inde i. Ja. Og den tager man så ud, og så stryger man den hen over, der hvor man tror, der er skimmelsvamp. Og den her den er 100% sikker. Den sender man ind til et laboratorium, som så tjekker den. Så er der en anden model. Det er så den her, som vi kan prøve. Ja. Det er en lille en til 100 kroner. Ja. Så det er jo noget billigere. Den der 100 kroner? Den kan man jo tage, og så har vi jo en lille prøve her, som vi kan... Vi har noget, der ligner skimmelsvamp. Vi har simpelthen en skimmelsvamp her, så jeg kan finde ud af at åbne det her arrangement. Og så kan man måske tage den anden. Det virker ikke. Der var den. Så tager man simpelthen den her vatpind, og så stryger man det hen over det sorte, så man tror, der er skimmelsvamp. Vi kan jo lave en prøve her, hvor vi tager og stryger den hen over. Og så skulle vi have et svar om 2-3-4 minutter. Lige præcis. Der er sådan en ulempe, kan man sige, ved den her. Det er så, at der er cirka 10% unøjagtighed, om der er eller ikke er. Men det giver i hvert fald en indikation af, hvor... Ja. Præcis. Og den her, den knækker lige her, og så må vi lige få det her væske ned i. Og så må vi se, om det her det er skimmelsvamp. Den tjekker vi lige om lidt. Der er jo mange, der snakker om skimmelsvamp hele tiden. Nu har vi lavet et lille indslag om, hvad det egentlig er. Det kommer her. Skimmelsvampen har det rigtig godt herude i skoven. Men den siger ikke nej tak til at komme indenfor, hvis betingelserne er til stede. Skimmelsvampen elsker fugt, og med tilpas dårlig udluftning kan svampesporene rigtig formere sig. Noget minder om den type, der gror indendørs, specielt på badeværelset. Der findes mere end 1,5 millioner forskellige arter skimmelsvamp, og de spreder sig ved at frigive sporer til luften. Skimmelsvamp kan give os mennesker udslæt eller astma, og i sjældne tilfælde være årsag til egentlig forgiftning. Claus, hvor alvorligt er skimmelsvamp i boliger? Jamen det kan blive ret alvorligt. Normalt findes der en lille smule skimmelsvamp i de fleste boliger. Dels fordi folk de ikke lufter nok ud. Og det betyder ikke noget, om det er et gammelt hus eller et nyt hus, man bor i. Et gammelt hus kan der opstå skimmelsvamp, hvis det ikke er isoleret ordentligt. Så simpelthen kulden, der trækker ind igennem væggen. I nye boliger, så er det fordi, man ikke lufter nok ud, når man har været i bad for eksempel. Eller hænger vasketøj til tørre ind i stuen, hvis man gør det. Så fugtigheden er jo sådan set årsagen til, at der kommer skimmelsvamp. Og skimmelsvampen, det er jo små svampespor, der flyver rundt i luften. Og de spiser kun organiske ting, såsom spånplader eller gipsplader. På bagsiden af gipsplader, hvor der sidder papir på, der kan de vokse og så videre. Ikke? Og hvad skal man så gøre, hvis man finder skimmelsvamp? Hvis man har mistanke om skimmelsvamp, så kan man selvfølgelig starte med at tage. Ja. Og man kan lugte det faktisk ved at stikke næsen ned til det selvfølgelig. Hvad lugter det? Det lugter bare ikke særlig godt. Det lugter muggent, og det er bare ikke en behagelig lugt. Så hvis man har fundet det, fordi nu står jeg og kigger hen på sådan nogle bøtter, du har der. Jamen, en ting er at finde det, men man skal også, når man har fundet det, så finde ud af, jamen, hvor dybt ligger det i bygningen. Er det igennem hele væggen, eller er det igennem hele loftet? Og når først man ligesom har lokaliseret det og fundet ud af, hvad gør vi her, så rækker man enten til en håndværker, eller et firma, som kommer og gør sådan noget rent.
For eksempel på dit badeværelse, hvis du har noget skimmel, der sidder mellem fugerne og så videre, så er det nok ikke en udefra kommende skimmelsvamp, men noget, der kommer inden for badeværelset. Og der kan man simpelthen tage et rengøringsmiddel her, der hedder Rodalon, som simpelthen tager skimmelsvampen væk. Har man noget udvendigt på huset, for eksempel på væggen, fordi at tagrenden har været utæt, og man ikke har fået ordnet, så står vandet og pisker ned ad muren. Så kan der også vokse skimmelsvamp uden på muren. Og der bruger man så den her udendørs til at skure ned. Og det kan man bare gøre med en børste. Ja. Skal vi ikke lige nå at teste? Kan vi tjekke den? Var det jeg håber nærmest, at det var, for det ligner noget skimmelsvamp. Ja. Herpå der indikerer der så, at der er en grønne, og så er der en grå, og så en lilla og en helt mørk. Ja, den er helt mørk. Og man kan sige, at den her er ret mørk. Så må ikke det er skimmelsvamp. Det går vi ud for. Ja. Tak skal du have, Claus. Og husk, hvis I har et spørgsmål til Claus, så kan I skrive til os via vores hjemmeside, dr.dk/aftenshow.